Henrik, EM er overstået for dit vedkommende. Hvordan gik det? Det gik meget godt. Jeg havde nogle rimelig fine indledende løb, hvor jeg så kom videre til A-finalen. Og den gik okay. De første 1000 blev måske en anelse undersatset. Strategien var, at jeg skulle ud og lave en god, hurtig start, som jeg har været hjemme og øvet på siden Lucerne. Og så presse på i mit eget tempo op mod 1000. Men jeg får desværre lidt dårligt tag ude omkring 7. og 8. tag. Jeg tror, det smitter en lille smule af på intensiteten op mod 1000, hvor jeg måske lige har taget 1 eller 2% af trykket. Men derfra, der begynder jeg så rigtig at finde trykket og rytmen. Jeg synes egentlig, jeg har en meget god rytme, også de første 1000. Og du får så en 4. plads. Ja. Hvor tilfreds er du med det resultat til en EM-konkurrence, som trods alt er stærkt besat, og veteranen Miani fra Italien vinder? Det er jeg okay tilfreds med. Det er stor fremgang siden Lucerne, så det er rigtig godt. Skal jeg bare hjem og arbejde videre mod VM. Vi har også fået en rigtig masse gode ting med fra denne her regatta, hvor vi kan se vunden, at det har hjulpet de ting, vi har arbejdet med fra Lucerne og frem til nu. Så jeg kan se, at det har givet på det, og kan ligesom se, hvad vi skal arbejde videre med. Det er lidt noget overgang fra start til banetempo, hvor at den lige skal blive lidt mere flydende, så jeg virkelig får den gode fart med i starten. Hvor meget mangler du, før du kan blande dig helt i topstriden til VM? Jeg mangler lige omkring 2 måneders træning.